Goddag og velkommen. Mit navn er Jonathan Møller Sousa. Jeg er daglig leder af Forum for Dialog om Israel. Og jeg har Anna Askjær med, og vi har en spændende samtale foran os, og vi har afsat rigtig lang tid. Vi skal snakke om besættelsen, bosættelser, apartheid, blokaden af Gaza, emnet af Israel-Palæstina, og Anna Askjær er en ny, spændende figur i Israel-Palæstina-debatten. Nogen kender hende måske fra et debatindlæg i Politiken, hvor hun kritiserer, at danske medier ikke verificerer de oplysninger, som de videregiver om Hamas, der bruger seksuel vold. Og Anna, du har også skrevet om Martin Luther King, der kan forklare, hvorfor studenterprotesterne om Gaza kan virke. Og vil du introducere dig selv, Anna? Ja, men jeg hedder Anna, og får åbenbart pisset folk af med jævne mellemrum. Det kan jeg godt sige. Det tror jeg er helt rigtigt. Jeg tror allerede nu, så er der folk, der er sure på dig. Det siger jeg bare. Jeg har en lille fornemmelse om det. Særligt folk på berlinske medier af en eller anden årsag. Jeg har vel egentlig altid gået op i Mellemøsten. Var modstander af Irak-krigen på forhånd. Har ellers ikke været sådan aktiv i debatter, og meget sjældent på sociale medier. Selvom jeg gik meget op i borgerkrigen i Syrien for eksempel. Og vestens katastrofale håndtering af den. Men kom for alvor ind i Israel-Palæstina i 21, hvor der var rigtig mange ting, der faldt på plads. Fordi jeg tænkte, nu er der kommet de her rapporter, og folk snakker om dem. Jeg sætter mig ned og læser, for at finde ud af, hvad det handler om. Og så kan jeg lige så godt afsløre, fordi jeg får jo mange anklager om, at jeg er antisemitisk og hader jøder, at en af årsagerne til, at jeg overhovedet går så meget op i det her, er, at jeg som 17-årig, da vi var på studietur i Polen, var vi nede og besøge Auschwitz-Birkenau. Og det gjorde et enormt stort indtryk på mig. Og jeg har læst rigtig meget, og hørt rigtig meget om Holocaust. Og jeg har brugt rigtig lang tid på at prøve at finde litteratur og forstå, hvorfor folk gør, som de gør. Altså, hvordan kunne så mange mennesker enten ignorere Holocaust, eller decideret støtte det. Altså den der dehumanisering, og hvad er det for nogle psykologiske, og historiske og kulturelle ting, der sker i folk på sådan nogle områder. Og jeg tror, at det var en af årsagerne til, at da jeg gik i gang med virkelig at læse om de her emner, der kunne jeg se de samme mekanismer. Jeg er ikke typen, der sammenligner, altså en politisk ideologi er, hvad den er. Og jeg bryder mig ikke om, at man sammenligner hverken Hamas, eller Israel, eller nogen som helst andre med nazisterne. Det er forskellige ting. Men nogle af de samme processer og mekanismer bliver brugt. Særligt dehumaniseringen. Og så skete den 7. oktober. Og min første reaktion var, hvad havde de ventet? Altså, hvad havde man forventet? Man kan jo ikke spærre folk ind i et fængsel. Og behandle dem som lort, og ikke forvente, der kommer en eller anden reaktion. Det er ikke fordi, at det har jeg været meget, meget tydelig i forhold til, at der er aldrig nogen grund, altså der er ingen legitime årsager. Man må ikke angribe civile. Man må ikke tage civile som gidsler. Man må ikke skyde eller såre, eller noget som helst i forhold til civile. Og det er lige meget, om det er Hamas, eller det er Israel. Det kan jeg starte. Det har jeg ingen problemer med at fordømme. Men voldelig, altså hvis man voldelig undertrykker folk, så får man også en voldelig modstand. Og det er præcis det, vi to skulle undersøge. Jeg havde egentlig inviteret dig og ligesom tænkt, nu skal vi snakke om Hamas, og nu skal vi snakke om 7. oktober, og vi skal snakke om denne her, altså om den her diskussion, der foregår lige præcis lige nu. Men du overbeviste mig om, at de emner, vi tager op i dag, at de her 4 med besættelse, bosættelse, apartheid, blokaden af Gaza, altså de her emner, som gælder før 7. oktober. Og som du siger, hvad havde man ventet? Som jeg tror, der er
der er mange på Palæstinafløjen, der tænker, og vi tænker ikke sådan på Israelfløjen, og ligesom få, altså det har været en hård debat, og det er også hårde ting, der sker i den virkelige verden. Så måske er det sundt for os to at starte før 7. oktober, altså sådan, hvad ledte op til, og ligesom snakke om de ting. Vil du starte med besættelsen? Nej, jeg synes, du skal starte. Jeg vil gerne starte. Ud. Det er dig, jeg vil der rigtig gerne starte. Ja, men det vil jeg gerne. Debatteret det her i mange år, og har nogle, ifølge min overbevisning, alternative holdninger. Så jeg tænker, at du får lov at lægge ud. Men vi to er jo uenige om alt. Ikke? Mm-hmm. Og det bliver jo smadret. Altså, det vil være hvert ord, hvert ting, hvert stykke fakta. Vi kommer ikke til at være enige om noget, og så lad os se, hvor det bærer sig hen. Altså, jeg har det sådan, jeg vil meget gerne have, at besættelsen stoppede. Jeg vil meget gerne have, at der kom et selvstændigt Palæstina på vestbredden af Gaza, som en fredelig nabo til Israel. Og det er der ikke i dag. Og måden man kommer hen til, at besættelsen stopper, og der kommer et selvstændigt Palæstina, det er ved en fredsaftale, hvor begge parter siger, nu holder vi op med at bekrige hinanden. Nu stopper det. Og der ser jeg hovedproblemet som værende den ideologi, som er helt central og mainstream i den palæstinensiske befolkning og det palæstinensiske hjerte, nemlig at man ønsker hele landet fra floden til havet. Man har ikke lyst til at opgive kampen for at få hele området, altså hele Palæstina. Og så længe man er parat til med vold og terror og bekæmpe Israel, indtil Israel ikke eksisterer, jamen lige så længe vil der være krig. Men omvendt, så snart man er parat til, altså, man må gerne have i hjertet et ønske om et stort Palæstina. Det er jo egentlig fair nok, hvis der er araber og muslimer, der har det sådan. Men vi kan ikke blive ved med at bekrige hinanden, israelere og palæstinensere. På et eller andet tidspunkt må man sige stop. Og så må der komme en fredsløsning, som alle er ærgerlige over. Der er jo også mange jøder, som gerne vil have hele Vestbredden. Og det kan de ikke få. Sådan er det. Det er sådan, jeg ser på besættelsen. Det er resultatet af arabere, der har tabt krige og ikke har fundet fred. Hvor meget af det er du enig med? Jeg vil gerne lige starte med at korrigere nogle udtryk. Ja. Ja, eksempelvis så vil jeg foretrække, hvis man kan sige palæstinenser og ikke arabere. Du ved, ja. Man beskriver også danskere som danskere og ikke som europæere i en større sammenhæng. Og for det andet, så er der jo ikke nogen undskyldning for at beholde besættelsen. Israel kan bare stoppe besættelsen. Ja. Og længere er den egentlig ikke. Jo, det kan godt være en lille smule længere. Lad os starte der, ikke? Ja, men nu har du fået taletid. Nu har jeg taletid. Man kan jo ikke bruge det argument, at I gider ikke os, så derfor bliver vi ved med at besætte og undertrykke jer og tage jeres jord. Altså, det holder ingen steder. Så må man også sige, ved du hvad? Vi er på noget territorie, der ikke er vores, hvor vi intet overhovedet har at gøre. Og hvad der så skal ske med det territorie, det er egentlig ikke op til os. Så må vi flytte os ud af det territorie. A. B. Der har jo ikke på noget tidspunkt været et oprigtigt ønske fra Israels side om, at palæstinenserne skal have deres egen stat. Og det er lige meget, hvilken regering, der har siddet der de sidste 30 plus år. Så har man jo altid fortsat med at udvide bosættelserne. Og så længe de bosættelser er der, så er der jo ikke en tostatsløsning. Altså nu er vi jo allerede helt ude i en løsning, og ikke i selve problemet. Så man kan sige, en tostatsløsning, en etstatsløsning, en alt mulig andet løsning,
er egentlig ikke det, vi skulle diskutere i dag. Det er jo mere hele præmissen omkring besættelsen. Hvor jeg sådan lidt tænker, altså, man må starte med at trække sig ud, og så tage den derfra. Men vil du kunne forstå, israelere vil have meget, meget lidt lyst til at trække soldaterne ud af Vestbredden, når man ser på, hvad der skete, da man trak soldaterne ud af Gaza, altså at palæstinenserne fortsætter krigen? Jamen det er jo fordi, altså nu Gaza er jo så én ting, men selvom man trak soldaterne ud af Gaza, så beholdt man jo besættelsen af Gaza. Gaza er jo ikke blevet ubesat. Israel kontrollerer alle grænseovergange, de kontrollerer luftrum, de kontrollerer ud fra havet af. Hele Gaza er omhegnet af højt hegn med pigtråd og automatiske maskinpistoler. Så det er jo ikke et frit, selvstændigt folk. Israel bestemmer, hvad der kommer ind, Israel bestemmer, hvad der kommer ud, Israel bestemmer, hvem der kommer ind, og Israel bestemmer, hvem der kommer ud. Så det er jo ikke, så er det jo klart, at de fortsætter kampen, når de er jo ikke et frit folk. De har jo ikke deres frihed. Men kan du se pointen i at beholde soldater på Vestbredden er ren beskyttelse, altså er ren hensyn til beskytte civile? Nej. Jo, men beskytte civile. Hvilke civile? For jeg synes jo alle civile. Jamen, hvad med palæstinensiske civile? Har de ikke også ret til at blive... Der er jo ikke nogen, der beskytter dem. Der er ikke nogen, der har beskyttet dem i næsten 6 årtier. Det er jeg enig med dig i, men så det kan du se pointen i? Altså... Nej. Man kan ikke undertrykke et folk på bekostning af sig selv. Og så kan man slet ikke gøre det, og så forvente, at man ikke møder modstand. Okay. Man har ikke noget at gøre der. Så kan man beskytte sine grænseovergange. Ikke? Men jeg har meget svært ved at se, hvorfor palæstinenserne skulle fortsætte med at angribe Israel. Så fordi de ønsker hele Israel fra floden til havet. De opfatter hele Israel som besættelse. Nej. Det er jo egentlig ikke mainstream. Det er den totale mainstream palæstinensiske holdning. I forhold til hvad? Altså, at man ønsker hele. Jamen, hvor har du de tal fra? Jamen, man kan snakke med dem. De siger det selv. Jeg har da også kontakt med mange og hørt fra mange palæstinenser. Det er jo langt fra. Jeg tror egentlig bare, at de vil have lov til at få lov at bestemme over deres eget liv. Og leve i frihed. Og ikke være dybt undertrykte. Så kan det jo godt være, at der er nogle enkelte. Men selv Hamas er jo gået med over på en storstadsløsning, ikke? Fordi at det var det, der var flertal for i befolkningen. Så derfor valgte Hamas at sige, okay, det er det, de fleste palæstinenserne gerne vil. Så derfor gør vi det. De sagde, altså Hamas sagde, at vi vil blive ved med at kæmpe for hele Palæstina fra floden til havet. Et midterpunkt på det kan godt være en tostatsløsning, men vi bliver ved med at kæmpe for hele Palæstina. Nej, vi bliver ikke ved med at kæmpe, men vi kommer ikke nødvendigvis til at anerkende Israel. Men så det er jo lidt 2 forskellige ting. Ikke nødvendigvis, jeg tvivler på det, det vil jeg jo heller ikke være flertal for. Altså palæstinenserne, de er længst på efter frihed. Og få lov at bestemme over deres eget liv, og ikke leve undertrykte. Jeg tvivler ekstremt meget på, at mainstream er, at okay, nu har vi fået vores frihed og vores selvbestemmelse, så nu bliver vi ved med at slås med israelerne. Det var jo også derfor, at PLO og alle dem gik over og begyndte at snakke om en tostatsløsning i sin tid. Netop fordi, at det var det flertallet ønskede. Hvorfor sagde palæstinenserne så ikke ja til de fredsforslag, der har været oppe? Fordi de var bullshit. Altså, okay, de var bullshit, ja. Nej. Men Israel har jo aldrig haft en institution. De har haft de er højst gået med til, at der skulle være en form for selvstyre, men ikke en stat. For det første. Hvad er forskellen? Ja, forskellen er, altså der er der forskel på at have lov at have et område, hvor du sådan lidt bestemmer, men du bestemmer ikke rigtigt, fordi du er ikke et rigtigt land. Altså, de vil jo være et rigtigt land. Ellers så har du heller ikke nogen som helst, du kan være medlem af FN, eller blive internationalt anerkendt, hvis du bare er et selvstyre. De har brug for at være sig selv. Ellers vil Israel jo stadigvæk hele tiden være storebror. Ikke? Hvis det skal være ligeværdigt, altså så skal det jo være 2 stater. De fredsforslag, der har været oppe, der blev Palæstina ikke et rigtigt land, som måtte være med i FN, eller nej. Hvad du siger? Nej, men det kan du jo ikke, hvis du bare er et område, hvor du har sådan lidt, det er jo bare lidt som en kommune, ikke? Altså, det er jo ikke det samme som et land, hvor de er frie. For det første. For det andet har Israel jo aldrig været villig til at trække bosættelserne ud.
Så hvad skal de lave? Hvad skal de lave et land på? Vi kan godt gå videre til bosættelserne. Jeg skal bare lige være med på, fordi jeg synes jo, de fredsforslag, der har været fremme, er rigtig fine. Er det, man må forvente, plus minus noget, men altså, der er et Palæstina på Vestbredden og Gaza. Jerusalem bliver delt. Nej, men Jonathan, hvad skal de lave et Palæstina på, hvis Israel ikke engang vil give dem hele Vestbredden? Hvad skal de så lave det på? Altså, det der var i fredsforslagene, var, at man får, hvad der svarer til hele Vestbredden, men man laver noget bytteland, ikke? Så det tænker jeg var nogenlunde ok. Okay, ja, det agree to disagree. Altså, at det er det, der var i forslagene, eller at... Ja, men det er jo også, altså okay, lad mig citere Gideon Levy her, ikke? Ja. Så man siger, hvis du stjæler en bil, så har du ikke ret til at sætte betingelser for at levere den tilbage. Det er overordnet, og det kan jeg kun give ham ret i, min holdning til selve besættelsen. Altså, du har ikke ret til, du skal bare opholde. Det er ikke en lovlig besættelse. Der er ikke nogen legitim grund til det. Israel skal gå ind for deres egne grænser. Og i forhold til at forsvare deres civile, prøv lige at se på forskellene her. Israel er et af de stærkeste militære i hele verden. Ikke? De har USA, Frankrig, England, alle de store vestlige militærer i ryggen. Hvad har Palæstina? Sådan nogle håndlavede raketter et eller andet sted, ikke? Jo, de er klart svagere. Palæstinenserne er klart svagere. Så hvorfor er det så farligt? Hvad er det farlige kan være? Ja, okay. Nu er vi jo så efter 7. oktober, men jeg synes nu, palæstinensisk terror er rimelig farlig, men israelerne er stærkere. Der er jo det her med at besættelsen er ulovlig. Men er palæstinensernes kamp for at udslette Israel lovlig? Jamen, hvem siger, at de kæmper for at udslette Israel? Altså, det gør de selv. Ja, det er jo den gamle Hamas-charter. Den er jo helt tilbage fra 88 eller sådan noget. Der er mange af dem, der egentlig bare siger, at de kæmper for at stoppe besættelsen. Ikke? Og få deres frihed. De mener hele besættelsen. Altså, de mener hele Israel. Ikke længere. Jo. Nej. Det var heller ikke det, PLO kæmpede for. Jo, inden de blev totalt korrupte. Jo, ja, altså men de gik jo alle sammen med. De gik alle sammen med til en stat, og de gik endda, hvis man virkelig skal kigge på det her, så går man tilbage til de helt originale grænser, Israel fik. Ikke? Yep. Hvor de fik 52% af landet, og palæstinenserne skulle have resten. Og så vupti, så snupper Israel noget mere, og vupti, så snupper Israel noget mere. Den der vupti der, det er jo et angreb fra alle de arabiske lande. Ud af det blå. Hvad tænker du ikke? Er det ikke ud af det blå? Nej. Altså hvis man skal gå helt tilbage til 48, hvorfor var det de angreb? Fordi de gerne ville smide israelerne i havet. Det var det, de sagde. Eller også var det fordi, at israelerne begik en masse massakre og skubbede en masse folk ud. Det er jo noget af det rigtig interessante her, Anna, nu hvis jeg lige prøver at gå lidt over, fordi du er meget ivrig efter at tillægge israelerne onde hensigter, mens når det gælder araberne, så er du meget påpasselig med at tillægge dem onde hensigter. Er du opmærksom på det? Prøv lige at høre. Jeg kan lige så godt sige sådan, for det første, når du siger araber, så mener du nabolanden til Israel, eller hvad? Palæstinenser og arabere. Okay, ja. Lad os holde det adskilt. Ikke? Okay. Ja, jeg har ingen som helst romantiske forestillinger om mange af landene i Mellemøsten. De er bundkorrupte, altså den, der styrer dem, ikke? Og går jo egentlig bare op i egne interesser. Og har jo fået massiv kritik, også aktuelt, for egentlig bare at lade palæstinenserne sejle deres egen sø, og gå mere op i, du ved, fredsaftaler, og holde sig gode venner med USA, og en hel masse andre ting. Så jeg har ingen romantisering omkring dem. Har du en romantisering omkring palæstinenserne? Jeg ved ikke, om jeg vil kalde det en romantisering. Altså, jo, man det har med, et folk, ikke... men hvis man tager besættelsen helt plain, ikke? Du har et folk, der kontrollerer et andet folk. Ikke? Israelerne har alle rettigheder på den her jord. Palæstinenserne har ingen rettigheder. Du ved, de har ikke engang et statsborgerskab. De kan ikke bestemme, hvor de rejser hen, og om de kan rejse ud. De er konstant underlagt.
Og jeg vil altid lægge mig på dem, der er underkastet i det her. Men og man det er kan i hvert fald derfor, det er ikke... interessant. Undskyld, det er bare derfor, det er interessant, at man ikke tager de fredsløsninger, der så var på bordet, som vi så ville have givet dem statsborgerskab, ville have givet dem selvbestemmelse. Jamen, problemet var jo lidt, at der også var nogle ting, som Israel stod meget stejlt på, ikke? Klart. Ja, og Israel, hvis man for eksempel citerer Daniel Levy, som jo arbejdede som rådgiver for den israelske regering på daværende tidspunkt, ikke? Og han siger jo også, at Israel havde jo aldrig en rigtig intention om at gå med til det her. Det var alle mulige små irrelevante ting, de blev ved med at holde på, samtidig med, at mens de her aftaler kørte, så blev Israel ved med at udvide bosættelserne. Så kan det godt være, at de siger én ting officielt, men man må jo dømme folk på deres handlinger. Jeg er med, altså igen, du er meget hurtig til at se på, at israelerne havde nogle onde hensigter, men du springer meget, meget let over, om palæstinenserne havde nogle slette hensigter. Jamen slette hensigter. Altså, der er meget her, vi jo ikke ved, hvad der sker inden for fredsforhandlingerne. Jeg kan lægge mærke til, at der har været fredsforhandlinger en håndfuld gange. Israelerne er gået med. Det kan godt være, at det har været hårde forhandlinger. Det kan godt være, at de har været lidt... Det kan godt være, at det har været hårde forhandlinger, men palæstinenserne har haft mulighed for at sige ja til noget, der måske ikke var godt nok, men de har haft mulighed for at sige ja. De havde mulighed for at sige ja til en schweizerost med store huller i. Altså, det var jo ikke engang et sammenhængende stykke territorie, for det første. Og et eller andet sted, så er det sådan lidt irrelevant. Igen, fordi Israel besætter et territorie, hvor de ikke har noget at gøre. Et eller andet sted, de har ikke krav, de har ikke ret til at stille krav på at trække sig ud af den her besættelse. De skal bare stoppe den her besættelse. Den har stået men på. Men palæstinenserne skal også stoppe deres kamp, jo. Altså, det er fordi, det gør de da også, hvis Israel stopper deres besættelse. Altså, jamen, det er jo romantisering. Det er en romantisering, jo, som israelerne slet ikke er... Israelerne... Du kan ikke legitimere og undertrykke andre mennesker på baggrund af en eller anden forestilling om, at de vil kaste dig i havet. Særligt ikke, når du er den stærke i alt det her. Altså, det er meget... Men det er godt, du siger. Altså, det vil jeg synes, man godt kunne. Altså, hvis der er en reel trussel fra palæstinenserne mod israelerne, så synes jeg, det er helt okay at forsvare sig imod det. Jamen, nu skal jeg prøve. Nu snakkede vi lige lidt om humanisme, inden I gik i gang. Yep. Ja. Og mit udgangspunkt er, at alle mennesker er lige meget værd. Israelere og palæstinenser. Godt. Så er der jo heller ikke nogen retfærdiggørelse for, at et menneske, som er palæstinenser, ingen rettigheder har, og et menneske, der er israeler, alle rettigheder har, og så siger den med alle rettigheder, nej, men jeg vil ikke give dig nogen rettigheder, fordi så kan det være, at du gør noget mod mig. Altså det kan man ikke legitimere. Man bliver nødt til at behandle alle lige og sige, palæstinenserne, de har da også ret til at blive beskyttet. Hvem beskytter dem? Jo, men hvem angriber dem? Nej, hvem beskytter palæstinenserne? Mod hvad? Ja, mod Israel for eksempel, eller mod... Men Israel går jo ikke bare... Altså, har du en idé om, at Israel bare går rundt og dræber palæstinenserne? Det gør de ikke, eller hvad? Nej, ikke bare. Nej. Israel forsøger... Bare. Nej, Israel forsøger... Altså, jeg opfatter det, at Israel forsøger at forsvare sig mod nogle rimelig ledede terrorister. Så når de ulovlige bosættere går ud og terroriserer, og jagter palæstinenser væk, og IDF beskytter bosætterne, men ikke palæstinenserne, så er der tale om en forbrydelse, som jeg synes er horribel. Og det er jo det, som NGO'er og andre dokumenterer, det hver dag på Vestbredden. Det har min fulde fordømmelse. Der er vi fuldstændig enige. Det skal bare stoppe, og det skulle have stoppet i går. Og jeg er helt enig i, at de israelske myndigheder gør for lidt for at stoppe bosætternes vold mod almindelige palæstinensere. Okay. Og deres egen vold. Altså, du kan jo bare se på hele deres retssystem. Ikke? Det er en militærret, der dømmer palæstinenser. Et barn, der kaster sten efter en kampvogn, kan få op til 20 års fængsel. Et barn. Ikke? Eller administrativ destination, hvor de ikke engang har ret til at vide, hvad de er anklaget for. Der er ikke lighedstegn imellem de to grupperinger. Og det er det, jeg synes er ærgerligt. Og jeg synes, at meget diskussionen kommer til at handle om, at et menneskeliv er mere værd end et andet menneskeliv. Jeg mener, at alle menneskeliv er det samme og uendelig meget værd.
jeg tror noget af det altså sådan grundforskellen mellem dig og mig er, om palæstinenserne har et ansvar for, at konflikten ikke er løst. Altså har et ansvar for ikke at have taget imod de fredsløsninger, der var. Men har et ansvar for, at Israel ikke stopper besættelsen af dem. Altså, hvordan skulle de kunne gøre det? De må ikke, hvis de tager Vestbredden. Hvis de tager Vestbredden, hvad skal de gøre? Ikke for noget, hvad skal de gøre? De må ikke demonstrere på Vestbredden. De har ikke ytringsfrihed på Vestbredden. Da man i Gaza prøvede i 2018 og 2019 fredeligt at demonstrere, hvad sker der der? Hvordan reagerer Israel? Jeg tror, men man skal jo tilbyde fred. Det er jo ideen. Det var jo også det var fredeligt, de får at vide, I skal kæmpe ligesom Nelson Mandela, Martin Luther King og alt det her, og så er det det, de gør. Demonstrationer, der i hvert fald helt overvejende var fredelige. Så kan det være, der er blevet kastet lidt sten. Jeg tror, at det samlede antal, det var 3 israelske soldater, der blev lettere såret. Ikke? Men hvad? Altså det, du snakker om, det er, at March of Return demonstrationerne i Gaza. Inde i Gaza. Og, hvor de prøver at gå den fredelige vej, fordi det er det, de får at vide. Ikke mere terrorisme. I skal demonstrere, I skal gøre ligesom Martin Luther King og Mandela og alt det der. Og så bliver der samlet en rigtig stor opbakning, folkelig opbakning til det. Du misser, så der var nogen, der fredeligt demonstrerede. Så var der nogen, der lavede stormløb mod grænsen. Og de blev skudt ned. Så børn og folk, der sad i kørestol på den anden side, langt væk, som langt blev de fleste af dem, der blev dræbt, langt de fleste af dem, der blev snigskytter. Det var nogen, der prøvede at lave stormløb. Langt de fleste journalister, af dem, læger, børn, gamle mennesker, gamle damer på 80 år. Langt de fleste af dem, der blev dræbt, var navngivende terrorister fra Islamisk Jihad og Hamas. Ifølge hvem? Jamen, ifølge Hamas selv, fordi de offentliggjorde navnene, og så sagde Israel, her har du et billede af dem, som Hamas-folk og Islamisk Jihad-folk, og så holdt de op med at vise navnene. Altså sådan, jeg vil igen påpege, at du er meget glad for at tillægge israelerne onde hensigter, men du skøjter hen over mulige onde hensigter for palæstinenserne. Jamen, mulige onde hensigter, hvad skal de gøre? De er på den anden side af et højt hegn med pigtråd. De skal søge fred. Ansvaret for palæstinenserne er at søge fred og lægge deres våben. Og så bliver 6.000 mennesker ramt. De fleste i arme og ben, ikke? I øvrigt af ulovlige kugler. Du tror, det var fredeligt. Det er hvis man går ind og læser, hvad FN skriver, og hvis man går ind og læser, hvad Amnesty skriver, og alle mulige andre, der har dokumenteret det her løbende, så er det jo også, hvad de siger, at det langt overvejende var fredelige demonstrationer, og at man egentlig ikke finder noget bevis for, at Hamas som sådan var involveret. Ja, det kan ikke passe. Altså, jeg er enig i, demonstrationerne var fredelige. Okay. Dem, der blev skadet og dræbt, er størst, altså er langt hovedparten aktive, navngivende terrorister. Man kan da heller ikke bare skyde og dræbe folk, så må de arrestere dem jo. Jamen, hvis de overhovedet kommer over hegnet, så må man jo arrestere dem, hvis det er det, man mener. Der er da ikke nogen legitim grund. Jo, altså jeg synes, det er rimelig legitimt, hvis der er stormløb mod grænsen. Men det er fair nok. Hvad? Var der stormløb? Ja. Okay, var der nogen, der rent faktisk prøvede at kravle over hegnet? Ja. Okay. Og hvad så med alle dem, der var langt væk fra hegnet, der også blev skudt? Altså, hvis de blev jo ikke skudt. Nej, de blev jo ikke skudt? Nej. Nej, okay. Okay. I hvert fald ikke af Israel. Nej, men igen, altså sådan... Nej, har du læst FN-rapporten om det? Jeg har ikke læst FN-rapporten om det, som du har læst, nej. Nej, det er måske en idé. Bare et forslag. Altså, men der er fakta i den her diskussion, ikke? Og så er der den måde, vi diskuterer det. Men det er helt fair. Jeg synes, vi skal gå videre til bosættelser, hvis det er okay. Så synes jeg, du skal lægge ud, Jonathan. Hvad mener du om bosættelserne? Jeg har meget få holdninger til bosættelser. Okay. Grundlæggende i den israelske, fra den israelske side, så var der, da man erobrede Vestbredden, man erobrede ikke
man erobrede den, man besatte den. Ja, erobret og besat, det for mig det er det samme. Nej, det er jo 2 forskellige ting. Altså erobre, det er også noget, man gjorde i middelalderen, ikke? Altså, besat, okay. det er det, man gør i moderne tid. Ja. Vi erobrer og besætter. Vestbredden, så var der jo en del i den israelske, altså en del israelere, der gerne ville have, at det her land, det blev vores. Og så var der nogen, der sagde, at det her land er ikke vores. Vi skal ikke annektere det. Og flertallet ville ikke annektere Vestbredden. Så var der nogen, der sagde, jamen det er jo bibelsk land, og vi vil meget gerne bo der. Og det blev så kompromiset, at der kom folk ind og bo der. Og det blev bosættelserne. Så fandt man steder, som var langt nok væk, syntes man, fra de palæstinensiske byer. Og så lavede man en by der for jøder. Og så står vi her i dag med, hvad er der, 800.000 jøder, der bor inde på Vestbredden. Det er bosættelserne. Jeg har meget få holdninger til det. Altså hvis man i forbindelse med de her fredsforhandlinger, og så siger palæstinenserne, jamen halvdelen af bosættelserne, de skal ud, eller vi skal tegne grænserne, så Israel får nogle af bosættelserne, men vi får noget andet land. Eller palæstinenserne siger, at vi vil ikke have nogen jøder overhovedet i Palæstina, så alle bosættelserne de skal ud. Jeg er parat til at acceptere det hele for fred. Okay. Så skal vi bare lige tage noget helt, altså bare lige for at tage det helt grundlæggende i forhold til bosættelser. Er det legitimt under international lov? International lov definerer det som en krigsforbrydelse. Godt. Det er bare lige så vi er enige om det. Jo, ja. Men det er ikke specielt godt, altså fordi det er verdens mest idiotiske ting at kalde det en krigsforbrydelse, at der bor en jøde 5 kilometer fra øst for Jerusalem. Nej, det har ikke noget at gøre med, at det er en jøde, der bor der. Det har noget at gøre med, nej, de er fuldstændig lige. For det første, så er det israelere, ikke? Nå, men det er vel for det andet, så er det, nej, du har ikke ret til at besætte et stykke jord, og vi er enige om, at Vestbredden er besat. Så har du ikke ret til at overføre din egen befolkning på det område. Det er en krigsforbrydelse. Hvis det er en krigsforbrydelse, at der bor mennesker, israelere på Vestbredden. Nej, men det er jo ikke et spørgsmål om, at de bare siger, ved du hvad, jeg har lyst til at bo der, og jeg flytter hen et sted, hvor der er et hus til salg, og så køber jeg det. Det er jo ikke det, der er tilfældet. De beslaglægger jord, de inddrager jord, de tager jord, og så bygger de besættelser der. Så bygger de en bosættelse der, en by der, ja. En bosættelse, ikke? Ja. Ja. Som så er omgivet af højhegn, og hvor de tit tager alle de gode ressourcer. Klart. Der er meget sikkerhed. Altså, det er jo ligesom, hvis du ejer et stykke jord, og så kommer der pludselig en og siger, ved du hvad, jeg vil have det, og så smider de derud, og så bygger de det er ikke helt det samme. Det er ikke helt det samme. Men hvorfor? Det er ikke nogen, der ejede det. Det er ikke privat jord. Noget af det var der privat jord. Noget af det var der privat ejet af palæstinenser. Grundlæggende i bosættelsespolitikken var det ikke privat jord. Okay. Der findes eksempler, hvor der er noget privat jord, det er en helt anden sag. Så de har bare fundet noget jord, hvor der ikke var nogen, der brugte det, eller boede der, og lige så de bare taget det. Okay, grundlæggende så det er lidt ligesom Israel, det er sådan, a land without a people, for people without a land. Og så tager vi det bare sådan, de spørger det de gjorde, det var, de fandt en gammel lov, der galt for osmannerriget. Og den er så også lov, når man overtager et stykke område, så gælder de lov åbenbart stadigvæk. Og hvis loven for osmannerriget var lidt skør, hvis du ikke kan høre hanen gale i den nærmeste by, så tilhører området imperiet. Okay, og så vi tager en eller anden gammel lov, ikke? Ja. I stedet for at bruge den aktuelle internationalt anerkendte lov. Hvad for en? Ja, altså hvis vi bare tager konventioner for eksempel. Jo, men altså... De samme konventioner, som Israel i øvrigt har underskrevet. Så det er jo også lidt fascinerende. Hvis Israel synes, de er så åndssvage, hvorfor har de så underskrevet dem? Indtil FN's Sikkerhedsråd i 2015 sagde, at det er en krigsforbrydelse, at der bor jøder 5 kilometer fra øst for Jerusalem, så vil jeg mene, at det ikke er noget, der ligner en krigsforbrydelse. Det er simpelthen for dumt at kalde det. Altså, i forhold til alle andre krigsforbrydelser og forfærdelige ting, det er ikke engang en forbrydelse, at der bor en israeler på Vestbredden. Og måden, det er jo ikke det handler om. Det handler om, at det er bosættelser, hvor du flytter. Israel har deres eget land.
De har ikke nogen grund til at flytte derhen. Det er ikke deres land. Det er ikke israelsk jord. De har ikke ret til at overføre deres egen befolkning. Og slet ikke på bekostning af palæstinenserne. Hvad er det? Hvordan går det ud over palæstinenserne, at de her bosættelser er her? Går det ud over palæstinenserne, synes du? For det første er der et meget undertrykkende IDF, ikke? Altså, Til konstant at overvåge og kontrollere hver enkelt lille del af deres liv. Ja, altså nogen de skal jo igennem mere end et checkpoint, bare for at komme i skole eller på arbejde. For at israelerne kan bo i sikkerhed på områder, hvor de ikke må bo. De må ikke inddrage den her jord. Så kan du kigge på byggetilladelser. Ikke? Det viser, det siger jo alt. Israelerne kan få alle de byggetilladelser, de vil stort set, og palæstinenserne, 98% bliver ikke godkendt. Mm. Det kan du jo ikke forklare på nogen som helst måde. Og igen, det synes jeg også er et problem. Nej, det synes jeg er et helt fair problem at hæve. Men det er helt stadigvæk... fair problem. Altså, prøv at høre her. Men lad mig prøve at nej. Hvis vi lige går helt tilbage til det helt basale. Israel får 52% af det her. Så kan man altid diskutere i en helt anden samtale, hvorvidt det er legitimt eller ej. De får 52%. Så erobrer de, som du godt kan lide at kalde det, ikke? Hvilket er ikke er noget, man anerkender under international lov mere. Så tager de noget mere. Og så tager de lidt mere. Og så i 67, så tager de resten. Og det er de 22%, der var tilbage at lave en palæstinensisk stat af. Der bor cirka lige mange mennesker hver. Men Israel kan ikke nøjes med det jord, de allerede selv har. Vel? De hvad er det, 78%. De mener, at de også lige skal have en masse af de 22%. Det i sig selv, naturligvis kan de ikke det. Vi kan også bare tage en hvilken som helst anden konflikt i verden. Hvis vi nu tager Rusland og Ukraine, vil det være legitimt, at Rusland bare sagde, ej, ved du hvad, det her det er bare noget landbrugsjord, der er ikke nogen, der står til at eje det her, så der flytter vi lige 100.000 russere ind. Og så i øvrigt, så betyder det, at vi så skal have vores hær til stede hele tiden for at beskytte dem af vores egne personer, fordi vi har ikke jord nok. Altså, det er jo det samme princip. Og international lov er international lov. Så man bliver nødt til at være enige om, at 2 + 2 er 4. Hvis man ikke kan blive enige om den grundpræmis, så er det jo svært at blive enige om noget på den her jord. Altså, jeg ved ikke helt, hvad det er, vi synes, vi er jo enige om, men jeg vil bare tænke, bosættelserne er jo ikke et større problem end, hvis palæstinenserne accepterer en fred, jamen så bliver nogle af de her bosættelser, måske dem alle sammen, måske halvdelen, så bliver de jødiske statsborgere i Palæstina. Større er problemet jo ikke. Det er det. Tror du nogensinde Israel går med til det? Ja. I hvert fald med den regering, de har haft de sidste 20 år. For fred går israelerne med til rigtig Netanyahu meget. har der selv, altså prøv lige at høre, Likud-partiet, ikke? De programmerer med, at de er imod en tostatsløsning. Yes. Han har været ude officielt at sige, vi er imod en tostatsløsning. Han har også været ude at sige, jeg er parat til forhandlinger alle tider nu. Hvornår? Alle steder nu. Hvornår har han sagt det? Det sagde han i 14. Ja, men han har så sagt det her i 24, ikke? Så jamen, vi må også forholde os til, hvad israelerne stoler ikke en dørtasken på palæstinenserne lige nu. Men palæstinenserne stoler der heller ikke på israelerne. De kender hinanden. Der er ikke, jeg tror, hvis du spurgte, jamen igen, det er det der med, at palæstinenserne fører jo en pro-terror-politik, altså palæstinensisk selvstyre, med at give penge til palæstinensiske terrorister, og ved at opkalde skoler og pladser osv. efter navngivne terrorister. Og det gør Israel ikke, eller hvad? Nej, det gør vi ikke. Okay. Det synes du, vi gør? Men på det første, så er jeg nok generelt modstander af ordet terrorist. Nå, okay. Så, væbnet modstandskamp, kan man sige. Og opkalder folk efter folk, der har myrdet uskyldige mennesker. Mordere. Jamen, må vi kalde dem mordere? Jamen, mordere, men altså, det kan man godt. Men Israel gør da det samme. Altså, de har da også opkaldt en hel masse ting efter tidligere israelske generaler, eller fremtrædende politikere, der har taget del i et eller andet. Politikere, synes jeg, det er fint. Det gør man da også. Nej, hvis man bare skal kigge på det logisk, ikke? Altså, hvis man... Christian den 4. var et kæmpe røvhul, ikke? Og brændte kvinder på bålet alle steder. Men han er konge af Danmark, så opkalder vi selvfølgelig ting efter ham.
Nej, men altså, jeg har det fint med, at man opkalder ting efter prominente mennesker, der måske også har gjort noget dumt. Det er sådan, man gør. Men det her, det er folk, der kun er mordere. Det eneste, de har gjort i deres liv, er at være mordere, og derfor får de opkaldt skoler efter sig. Hvorfor? Hvorfor er de mordere? Hvorfor kæmper de? Hvad er det, de kæmper imod? Det, de siger, de kæmper imod, er, at de vil have et Palæstina fra floden til havet. Nej, det er et meget fortalt, der siger det. De kæmper for at stoppe besættelsen, ikke? Nej, nej. Jonathan, jeg kunne godt tænke mig at vide, hvor mange palæstinenser kender du egentlig? Mange. Okay, hvor mange har du sådan... Jo, men sådan en ting er at vide, hvem de er, og have debatteret dem, men hvor mange mennesker har du sådan sat dig ned og rigtig haft en samtale med? Og hørt, hvad de mener? Okay, og hvad siger de så? Jamen, det er det samme. Det er en helt normal palæstinensisk holdning at have. Det er en helt mainstream, og jeg accepterer den også. Jeg synes, det er helt fair at have sådan en holdning. Jo, men det er bare som om du siger sådan, jamen de mordere, hvis de kæmper imod, ikke? Nej, du vil ikke have at kalde dem terrorister. Når Israel gør det samme, så er det bare selvforsvar og for at beskytte israelske civile. Ja. Ja. Israel gør ikke det samme. Israel går ikke bare rundt og dræber folk. Nej, okay. Hvor mange procent, hvis man kigger på inden 7. oktober? Ja, det er det, vi kigger på. Siden FN begyndte at gøre dødstal op. Ja. Så det er starten af 2000'erne, ikke? Hvor stor procentdel af de dræbte var israelere, og hvor stor procentdel af de dræbte var palæstinensere? Palæstinenserne er klart de svageste, og det er klart dem, det går hårdest ud over den her konflikt. Der er mange flere palæstinensere, der er blevet dræbt. Mange flere arabere, der er blevet dræbt. 96%. Helt sikkert. Det tror jeg gerne på. Hvor mange børn var blevet skudt på Vestbredden før 7. oktober, bare i 2023? Det ved jeg ikke. 40 børn. Men jeg forstår det godt. Men jeg tror, det er fordi definitionen af barn kan også være en 16-årig knægt, som agerer i... Det er stadigvæk et barn. Jo, men hvis de agerer i angreb... Den yngste var 8. Hvis de agerer i angreb, og du er en 16-årig knægt, så er du desværre inkompetent. Angreb, hvad betyder et angreb? At du kaster en sten mod en svært bevæbnet israelsk soldat? Ja, at kaste sten er meget, meget farligt, og i visse tilfælde bliver der skudt med skarp mod folk, der kaster med sten. Ja, det gør det også i Danmark. I visse tilfælde, okay. Ja. Hvad så med Shirin Abu Akleh? Var hun også en terrorist? Nej, det var journalisten, ikke? Mm-hmm. Ja. Meget, meget sørgeligt. Meget, meget sørgeligt. Okay. Og hvor mange journalister du tror, hun er blevet myrdet med vilje, ikke? Jo. Ja, altså sådan igen, jeg ser det som en dybt tragisk ting. Jeg tror ikke. Det er også vigtigt at høre. En ting er, hvad jeg tror, men jeg prøver at forholde mig til, hvad siger anerkendte undersøgelser og organisationer, ikke? Og de var jo meget, meget hurtigt ude og debunke Israel. Og den FN-rapport, der kom ud, som jeg så kan forstå, du læser ikke som udgangspunkt FN. Jo, altså jeg har ikke noget imod det, men jeg tror bare, det er rigtigt nok, at du og sammen med en række andre er enormt ivrige efter at tillægge Israel onde hensigter, og det synes jeg er et problem. Og jeg sammenligner det faktisk med racisme. Altså, og det gør, at man skal finde ud af lige, hvordan ser man det, men bare det at sige, at man er meget ivrig efter at tillægge Israel onde hensigter, det vil jeg synes var en anklage, man skulle tage. Jeg er ikke ivrig efter at tillægge dem. Jeg kigger bare på deres handlinger. Og så nej, kigger jeg på, hvordan altså, det bliver dokumenteret. Hvis du ser det her igen, du er, altså sådan, hver ting, der sker, så er du meget hurtigt overbevist om, at Israel må være dem, der har de onde hensigter, og du er meget tøvende med at se på, om palæstinenserne skulle have onde hensigter. Nej, men det er igen magtubalancen i det. Så, men jeg er enig der er jo ekstremer. Jeg har aldrig sagt, der ikke var folk på den palæstinensiske side, der er ekstremer. Men igen, kig på magtubalancen. Du har en besættelsesmagt, og så har du et besat folk, ikke? Ja. Men kan magtfulde ikke være gode, mens de svage er de onde? Jamen, hvordan er Israel gode? Nej, men jeg spørger dig. Du kigger på magtubalancen. Jeg anklager dig faktisk for noget rimelig svært, altså en rimelig hård anklage at sige, at du er meget ivrig efter at tillægge Israel onde hensigter. Jeg er ikke ivrig, jeg læser, hvad
anerkendte eksperter, også mange israelske NGO'er, verdens mest anerkendte NGO'er, FN. Men du er ikke den eneste. Nej, men jeg er helt med på, at du ikke er den eneste. Måske skal vi gå videre til apartheid. Måske er det lige præcis det, der vil give masser af mening nu, fordi det er jo en hård anklage mod Israel, hvor man ser alt det, Israel gør i et meget i et lys, hvor man virkelig tillægger onde hensigter. Okay. Du har sendt mig nogle spændende links. Skal vi tage nogle af dem frem og begynde at snakke om apartheid? Ja. Vi kan også, hvis vi skal krydre den lidt, kan du putte YouTube på? Det tror jeg ikke, jeg kan finde ud af her. Jeg tror ikke, der kommer, desværre, der kommer ikke, jeg er bange for, at der ikke kommer lyd igennem. Var det den? Det her er Human Rights Watch. A threshold crossed, Israeli authorities and the crimes of apartheid and persecution. Mens vi forberedte, så markerede jeg noget. The Apartheid Convention defines the crime against humanity of apartheid as inhuman acts committed for the purpose of establishing and maintaining domination by one racial group of persons over any other racial group of persons and systematically oppressing them. Er det, du også tænker, når du beskylder Israel for apartheid? Igen, jeg beskylder ikke. Jeg læser og kigger på, hvad man må indse som internationalt anerkendte organisationer og eksperter siger. Fordi jeg er ikke ekspert i international lov. Så det er jo lidt ligesom, man må læne sig op af dem, der er. Og jeg har læst den rapport, og jeg har læst rapporten fra B'Tselem, og jeg har læst rapporten fra Amnesty International. Jeg har læst en del af rapporten fra Francesca Albanese, og hørt debatter og snakke om det. Ja. Af folk, der ved, hvad de snakker om. Og det er jo igen det, Jonathan, man kigger på, hvad er realiteten på jorden. Ikke? Klart. Jeg synes jo også, jeg kigger på realiteten på jorden. Det her ser jeg absolut ikke. Altså, at Israel begår inhuman acts, 2, inhumane handlinger, med det formål at etablere og fastholde undertrykkelse af jøder over palæstinensere. Det er så langt fra sandheden. Prøv at tage den frem, som B'Tselem har lavet. Vi tager B'Tselem frem. Det er denne her. Jeg har markeret igen noget. Jeg ved ikke, om det er den. Jamen prøv at gå ind og tage overskriften, fordi jeg synes egentlig, den er ret dækkende. A regime of Jewish supremacy from the Jordan River to the Mediterranean Sea. This is apartheid. Samme beskyldning, ikke? Samme anklage. Og jeg tog bare det her frem. Jeg ved ikke, om det er den vigtigste. Jamen det vigtigste, det er jo igen at kigge på ubalancen, og hvem har rettigheder, og hvem har ikke rettigheder. Og det er jo egentlig meget det, de går ud fra. Nej, fordi jeg er sådan set enig med dig i, at palæstinenserne har meget få rettigheder. Altså, og den her konflikt går hårdt ud over palæstinenserne, at det er enormt svært at være palæstinenser i Gaza, i Vestbredden, i flygtningelejre i de arabiske lande. Det her, altså historiens krige, har fuldstændig lavet palæstinenserne som tabere. Ja. Og vi kan også blive enige om, at israelerne, inklusive dem, der bor på Vestbredden, har alle rettigheder. Palæstinenserne har meget få rettigheder. Ja. Så hvordan kan du så blive fornærmet over, at man i øvrigt, og efter kritik for mange, at de først kommer så sent ud, kalder det her apartheid? Det er fordi... Desmond Tutu kaldte det apartheid. Nelson Mandela kaldte det apartheid. Jimmy Carter, tidligere USA's præsident, ikke skrev en bog i 2006, der hedder Peace Not Apartheid. Ikke? Ja, jeg har en. Jeg skal lige finde den. Vi fandt... der. Det er Jimmy Carters bog. Ja. Fra 2006. Ikke? Så vi er fuldstændig enige om, det er ikke kun dig, Anna, der kalder
der kalder det apartheid. Det er tidligere præsident Jimmy Carter. Det er Amnesty International. Okay? Det er en israelsk menneskerettigheds-NGO, B'Tselem. Det er Human Tidligere Rights leder af Watch. Mossad. Den kan du også finde frem, jo. Hvor han det var AP. Jeg tror, den er lige... Der. This is enforcing apartheid system in the West Bank. Jeg er helt med på, at du ikke er den eneste, der siger det. Mm-hmm. Det her er forkert. Hvorfor? Og det her det er det vigtigste. Der er ikke noget af det, Israel gør, der har det formål at skulle undertrykke på baggrund af race. Det Israel forsøger, og som er svært, det er at holde en balance mellem to ting. For det første, at beskytte israelere, og for det andet, og at det gøres på en måde, som ikke går hårdt ud over palæstinenserne. Og der kan man gå den ene vej og den anden vej. Så du kan løsne grebet rigtig, rigtig meget. Det vil gøre hverdagen lettere for palæstinenserne. Eller du kan stramme grebet rigtig, rigtig meget. Gøre livet enormt svært for palæstinenserne. Til gengæld har du mere sikkerhed for israelerne. Og det er en balance, man skal holde hele tiden. Og jeg synes, at der er ikke nogen gode måder, at gøre det på. Jo, der er en god måde. Der er en god måde. Israel skal bare stoppe besættelsen og pisse ud af området. Jamen længere er den jo ikke. Det vil være. De har ikke noget at gøre. De har ikke noget at gøre på den jord. Til at starte jeg forstår dig. Så kan du jo ikke sidde og sige, at IDF prøver at balancere. Altså, vi er på et område. Det er jo en ulovlig besættelse. Vi placerer vores folk ulovligt der. Men vi prøver at være relativt søde over for de folk, som ingen rettigheder har. Det giver jo ingen mening. Jo, fordi det du siger med, at man... Ikke hvis man vægter alle menneskeliv lige, Jonas. Jo, jeg vægter alle menneskeliv lige, og kan stadigvæk godt sige... Du mener, at palæstinenserne bør have de samme rettigheder? De samme helt basale menneskerettigheder som israeler? Jeg mener, at palæstinenserne skal søge fred, og at den vej få de rettigheder som folk, som de gerne vil have. Jamen, det er jo lidt ligesom, du stjæler min bil, og så sætter du sådan betingelser for at leve... Nej, nu taler jeg. Du stjæler min bil, ikke? Og så siger du... Nej, jeg har ikke stjålet din bil. Det er et eksempel. Du stjæler min bil, ikke? Og så siger du, jeg vil kun levere den tilbage, hvis sådan og sådan og sådan, og så tager jeg desuden lige en masse reservedel fra den, og hvis du bliver sur over det, så er det dig, der ikke vil have din bil tilbage. Det er jo sådan eller du kommer med alle dine arabiske venner og forsøger at tage min knallert, og i den forbindelse får jeg skubbet dig og dine arabiske venner væk, og der ligger din bil, og det er så nu en, som jeg har, og så skal du finde ud af at få din bil igen, hvis du lover ikke at angribe mig igen. Det er også en måde at kigge på det på. Jamen, man kan jo sige det samme om Israel. Altså, de kan da også love at lade være med at angribe. Jamen, Israel angriber ikke de arabiske lande. Jamen, nu snakker vi ikke om de arabiske lande, vi snakker om palæstinenserne. For mig er det altså... men nej, prøv lige at kigge realistisk på det. Der er jo stort set ingen arabiske lande, der for alvor gør noget som helst mod Israel. Nej, ikke længere. Det er jeg glad for. Nej, ja. Så det argument kan jo slet ikke bruges mere. Vel? Der er jo ingen, der er interesseret. Der er interesseret. Jo, hvis du tager Iran i en eller anden vis teori, men der provokerer Israel altså lige så meget selv. Men udover det er der jo ikke nogen af dem, der er interesseret i noget, der ligner en krig. Nej, altså Hamas og Islamisk Jihad er nu dem, der ligesom bærer... Ja, og det er stadigvæk en lille bitte gruppe, som overhovedet ikke har noget. Israel er en atommagt. Helt ærligt. Prøv at se på forskellen, ikke? Hamas er en flok krigere, der laver deres våben i en garage. De kan gøre rimelig stor skade. Hvad siger du? Hamas og Islamisk Jihad kan gøre stor skade. Det er ikke, hvis Israel bare forsvarer sine grænser ordentligt. Hvilket det egentlig er, at det er en... Men sådan igen til det, du siger, ikke? Israel skal fjerne alle tropper på Vestbredden, så bliver det klart lettere at være palæstinenser. Men det bliver også meget mere usikkert at være israeler. Hvordan? Jamen, hvad kan de gøre? De kan fortsætte kampen, de kan lave de der håndlavede raketter, som du taler om, og smide dem ned over Jerusalem. Hvor mange? Det er faktisk lidt sjovt, for vi sad og kiggede på det på et tidspunkt. Altså, det var også i forhold til fra før oktober, ikke? Hvor farligt er det? Altså, hvor stor er risikoen for at dø af en Hamas-raket i forhold til at dø i en trafikulykke i Israel? Heldigvis beskytter vi os rigtig godt mod Hamas-raketter. Okay.
Men er du ligeglad? Altså, nej, hvor mange er blevet dræbt af Hamas-raketter de sidste 20 år? Hvor mange er blevet dræbt i Israel? Meget få. Har du tal på det? Meget få. Meget få. Hvor mange dør om året ved at køre bil i Israel? Mange flere. Op til 500. Det er faktisk ret højt, også i forhold til Danmark. Jeg ved ikke lige hvorfor. Men de kører som gale. Okay, de kører som død af fanden. Okay, ja. Derfor. Så hvorfor skal man så forsvare en besættelse på baggrund af det? Man forsvarer mennesker. Jamen, hvad med alle dem i Gaza? Hvad med alle de børn i Gaza? Prøv at se forskellen. Er jo, at Hamas ikke skal lave krig. en eller anden hjemmelavet raket, som Israel har sit dome til at forsvare sig imod. Mm-hmm. Og de har jo også alle mulige andre, USA og andet, der hjælper med at skyde dem ned, hvis det endelig går galt. Ikke? Eller hvad det gjorde de i forhold til Iran. Og så har du det, Israel smider i hovedet på folk. Op til 2.000 punds bomber ned på civile. Ikke? Israel er markant stærkere. Er markant stærkere, ja. Lige præcis. Men må Israel ikke godt være stærke? Længere er den ikke. Er det ikke godt? Vil du ønske Hamas var stærkere? Hvad er det her for noget? Jeg har da ikke sagt, at jeg ønsker Hamas var stærkere. Nej, men du kritiserer Israel for at være stærke. Jeg har sagt, du kan ikke, hvis Israel er så meget stærkere, så kan man ikke argumentere for, at man skal fortsætte en besættelse mod nogen, der er helt vildt svage. Det er der ikke nogen hverken moralsk. Jo, de kan gøre ret meget skade. Jo, for de kan gøre meget skade. De kan dræbe rigtig mange mennesker. Men det kan Israel da også. Jamen, det gør de ikke. Gør de ikke? Israel går ikke bare rundt og dræber folk. Nej, det gør det ikke. Det gør Hamas. Det gør Islamisk Jihad. Mm-hmm. Igen statistikken. Altså, nej, altså, at det ikke er lykkedes, at det op til 7. oktober ikke var lykkedes for Hamas og Jihad at dræbe så mange mennesker, fordi Israel var gode til at beskytte sig. Det synes jeg da ikke er en kritik af Israel. Nej, det har jeg da heller aldrig sagt, det var. Jeg har bare sagt, at når I er så meget stærkere, så kan man da ikke bruge grunden til at fortsætte besættelsen på baggrund af, at man beskytter sin egen civile. Igen så er vi tilbage til værdien af et menneskeliv. Nej, fordi vi har begge to værdien af menneskeliv. Fordi det, jeg tænker, er, at der er to ting. Ikke? Jeg er enig i, at besættelsen skal stoppe. Men skal palæstinensernes krig mod Israel ikke også stoppe? Jamen, det vil den da også gøre, hvis besættelsen stopper. Ja, det siger du. Men jeg vil faktisk gerne have... Det siger rigtig mange palæstinensere. Jamen, prøv lige at høre, de har levet i så mange årtier under forfærdelige forhold. Og alligevel søger de ikke fred. De skal bare søge fred. De har da søgt fred masser af gange. Aldrig. Desværre nej. Nej, det har Israel så godt nok heller ikke. Jo, de har faktisk. Men altså, det er det, der er det sjovt. Altså, du går meget op i at tillægge israelerne onde hensigter, men du skøjter hen over... Altså, prøv at palæstinenserne er du godt klar over, hvor meget vold der er i det palæstinensiske samfund? De løser konflikter, vi ikke engang vil opfatte som konflikter med vold. Okay. Det lyder interessant. Overrasker det dig? Jeg tror ikke rigtigt, jeg accepterer præmissen nej. Okay. Nej, vi behøver ikke, altså sådan, det her, det er jo men også... Men det ændrer, nej, men bare fordi man så synes, de er voldelige, så kan man da ikke bare sige, så derfor så skal I undertrykkes. Ja, jeg ønsker ikke, at de undertrykkes, men jeg ønsker, at de søger fred. Jamen, der er der masser, der prøver at søge fred. Hvem? Hvor er den palæstinensiske fredsbevægelse? Hvem er det? Ja, okay, for det første har Israel været rigtig god til systematisk at gå efter dem, ikke? Nej, det har de ikke. Det har de. De tager alle de moderate stemmer og sætter dem i fængsel eller henretter dem. Det gjorde de i hvert fald tidligere. Nej. Og så beholder de, hvor mange penge, hvad har Netanyahu og flere andre sagt om Hamas for det her? Fortæl, hvad de har sagt. This is our greatest asset. Fordi de mener, at hvis de støtter den mest ekstreme udlægning, eller i hvert fald den, der bliver opfattet som det mest ekstreme, så er der ikke nogen grund til at forholde sig til en tostatsløsning. Du tillægger dem onde hensigter, det er du velkommen til. Nej, det er det, de siger selv. Det er da ikke noget, jeg tillægger dem. De siger noget, og jeg tror på, hvad de siger. Det kan du vel ikke kritisere mig for? Det kan jeg godt, fordi du lægger noget oven på det, de siger. Nej, jeg lytter til, hvad de siger. Ikke helt. Så hvis Netanyahu siger, at Hamas er det bedste, vi har, fordi så længe Hamas er ved magten i Gaza, så er der ikke nogen tostatsløsning. Hvordan skal jeg opfatte det? Du skal opfatte det anderledes. Men jeg forstår det godt. Altså, du behøver ikke... Jonathan,
opfatte det? Hvordan opfatter du det? Jamen, det ved jeg faktisk ikke helt. Jeg vil lytte lidt mere til ham. Jeg lytter meget til, hvad Netanyahu siger. Jeg beklager, jeg kender ikke lige præcis det specifikke citat, men grundlæggende så har han, det må du meget gerne, grundlæggende så kører han de havde en tanke om, at Hamas ville ikke eskalere, og de havde en tanke om, at hvis... de troede at de kunne styre dem, ikke? Ligesom de præcis, styrer dem med Vestbredden. Præcis. Nej, men altså, og at hvis man fik nok jeg har økonomi... Jeg har til dig tidligere også, og det er faktisk fra en israelsk... Er det en af dem, vi har oppe? Bare lige sådan, at... Er det en af de artikler, vi har oppe her? At du ikke siger, at det kommer fra FN eller et eller andet, ikke? Det har jeg lige sendt den til dig igen. Er det en af dem, jeg har oppe her? Yes. Jeg vil meget nødig have min private Facebook ud på YouTube her, så jeg sætter den lige herovre. Ja. Lige et øjeblik. Vi holder lige noget pausemusik, mens jeg finder en artikel med et citat, som det synes jeg bliver rigtig spændende. Det glæder jeg mig meget til. Det er fint, du sætter bare pause. Nej, vi kører bare videre. Der kommer også en fra Haaretz her. Du kan lige få det hele. Yes. Det er jo interessant, altså også fordi Israel, lige inden vi holder pause, Israel har jo meget travlt med at sige, at FN har bias og sådan noget, ikke? Jo. Så hvis man så i stedet for vælger at gå ind og tage fra israelske medier, så kan det vel ikke være et bias. Vi prøver at se. Her har jeg den her. For years, Netanyahu propped up Hamas, now it's blown up in our faces. I mange år har Netanyahu støttet Hamas, og nu springer det op i vores ansigter. Er det her? Ja, det er en af dem, ja. Er der noget specifikt, jeg skal lede efter? Og der er også den her, hvor der står, Hamas is an asset. Det står sådan ret hurtigt i teksten. Den er så ikke fra et israelsk medie, det er fra CBC, men det er næsten det samme. Jeg tænker, de bare citerer de israelske medier. Er der noget her, jeg skal... Many accuse him of deliberately empowering the group for decades as part of a strategy to sabotage a two-state solution based on the principle of land for peace. Ja, men det er jo igen en, der bare tillægger ham en ond hensigt. Det kan jeg jo ikke bruge til noget. Det er jo det, jeg prøver. Det er lige præcis det, jeg også anklager dig for, ikke? Altså, det citat kunne man lige så godt have sagt, når man det er Netanyahu, der forsøger at kontrollere Hamas, eller ligesom have dem lukket inde et sted, hvor man kan, hvor man ligesom sørger for, at de er rige, og det er de, holdt det helt op, de er billionærer, ikke? Eller milliardærer, og de laver ikke så meget ballade, som altså, de eskalerer ikke. Det kan man lige så godt se på det. Jamen, han har jo ikke lagt skjul på noget tidspunkt, at det var for det. Her er en, hvor Smotrich citerer ham. Bare lige, hvis vi så skal tage nogle andre. Smotrich, ham kan jeg ikke lide. Nej, det er vi enige om. Jeg kan godt nok heller ikke lide Netanyahu. Men, ham har det okay med. Okay. Og trods alle korruptionsanklager og andre ting. Ja, det går nok. Nå, her, det går nok. Lidt korruption i det her. Hamas policy came back to haunt him. Er det den, vi tager? Eksempelvis. Så kan jeg lige den der. Hov. Smotrich har også gjort det. Han har så også været ude at sige, at Hamas er et asset. Det er bare... Ja, men altså, Smotrich siger det har jeg det fint med. Altså, du har det fint med det, eller du har fint med, at så får jeg lov ham er jeg totalt ligeglad med. Okay, ham er vi ligeglad med. Det er fint. Ja, eller bare, du og jeg er enige om Smotrich. Altså, at han har onde hensigter, ved du hvad, det kan vi godt blive enige om. Her er et citat fra Netanyahu. We have strategic asset of Hamas. Hvad betyder det? Ja, det ved jeg da ikke. Nu. Jamen, jeg ved det heller ikke. Det er jo det, jeg prøver at sige. Altså, jeg siger, hvis man siger, at noget er en strategisk fordel for en, fordi at så slipper man for at forholde sig til det.
som vi snakker om, nemlig en tostatsløsning. Så ved jeg ved ikke, hvordan det ellers skal tolkes, Jonathan. Jeg kan men det kan netop tolkes på alle mulige måder, hvor det ikke er det værste. Og det er det, jeg prøver ligesom... Hvad skal vi så tolke det som? At, jamen, i første omgang vil jeg tænke, at jeg ikke ved, hvad det betyder. Det her med at prøve at sige, jeg skal altså lige have lukket Facebook ned. Jamen, det er fint. Så lad os lige holde pause. Nej, det hele kommer ud. Det hele kommer ud til YouTube. Nå, det er bare fordi, du sagde, at vi skulle holde pause lige før. Ja, men jeg mente det ikke. Nå, okay. Vi holdt ikke nogen pause. Alt kom ud på YouTube. Fint. Nå, hvad skulle vi mere snakke om? Nej, jeg tror lige, jeg vil bare lige tilbage til den her. Nu er den her på skærmen, håber jeg. Altså, ser du alt det Israel gør i altså purpose of maintaining domination of one racial group over the other? Er det sådan, du ser Israels ageren? Det er jo jeg kigger på, hvad de siger, og jeg kigger på, hvad de gør. Ligesom de her foreninger, eller organisationer, og eksperter. Og i øvrigt en del israeler selv. Som jo må antages at vide, hvad de snakker om. Og sådan er det jo ikke så meget længere. Altså, du må jo kigge på, hvad folk siger, og så må du kigge på, hvad de gør. Nej, men det er jo stadigvæk det, der er realiteten. Nej, det er ikke rigtigt. Altså, det er simpelthen ikke rigtigt. Der er ikke på nogen måde, du er jo inde og tillægge onde hensigter, purpose of, med det formål at være racist. Altså, Israel gør en hel masse ting. Ikke? Det er vi enige om. Og de er ikke racistiske? Nej. Nej, okay. Prøv lige. Skal vi ikke lige starte med noget basalt? Lad os tage apartheid-konventionen og se, hvad den siger. Yes. Ja, kan du finde den selv, eller skal jeg gøre? Jamen, det er det her, jeg prøver. Altså, Apartheid Convention defines the crime against humanity of apartheid. Jamen, lad os bare finde den frem fra starten af. Yes. Apartheid Convention. Okay. Nej, det var ikke lige den, vi ville. Jo, altså hvis jeg sender den der, så skal man downloade den, men det kan du vel også lige gøre. Det er bare et simpelt stykke papir. Jeg kan også bare lige gå ind og tage et screenshot, hvis det er. Det er også lidt højt, hvis du vil. Jamen, den er sådan lidt lang, og man kan kigge på de overordnede ting. Nå, skal jeg søge den frem på Google? Ja, det kan du også gøre. Men okay. Hvad er apartheid? Ja, hvad er apartheid? Hvad er det, Jonathan? Ved du det? Ja, det ved jeg rigtig meget om, ja. Okay, så prøv at forklare mig det. Jamen, det er, jeg synes denne her var den meget, meget fine, korte. Altså, det er en henvisning til Sydafrikas apartheid-regime, et racistisk regime, som undertrykker den ene gruppe over den anden med racistiske hensigter. Ja, det er ikke nødvendigvis racistiske henvisninger. De snakker om forskellige grupper af folk, ikke? Jo. De siger jo bare racial, det er jo ikke det samme som vi kan godt have to grupper. Vi kan sagtens have to grupper. Vi kan sagtens have de to grupper. Vi kan også bare sige, så anklagen er, alt det Israel gør på Vestbredden, handler om at undertrykke palæstinenserne til fordel for jøderne. Det er en anklage, man ikke kan bakke op. Og det er en anklage, der retter sig mod dig selvfølgelig, men også mod Amnesty International, Human Rights Watch og dele af FN. Det er simpelthen usandt. Hvad med B'Tselem? Og B'Tselem. Okay. Inklusiv B'Tselem. Og hvad det er med simpelthen usandt. Okay. Og tydeligt usandt. Fordi det Israel jo gør, er at forsøge at beskytte deres civile. Og det er jo det, vi snakkede om også. Og den måde, vi snakkede om, det var jo også det, hvor du også sagde, jamen Israel skal bare flytte alle ting. Altså, og det er det, jeg sagde. Så sagde man, jamen enten kan Israel gøre det meget, meget lettere at være palæstinenser, eller også kan de beskytte egne civile, eller også kan man finde en balance. Hvad er for nogle civile? Hvis vi bare tager Vestbredden, hvad er det for nogle civile, de beskytter der, Jonathan? Det er alle civile israelere i nærheden. Ja, og hvad laver de der? Altså, nogle af dem bor inde i Israel. De beskytter dem på bekostning af en anden gruppe. Det kan man nemlig, det er præcis det, jeg siger. Ja, enten så gør man det lettere at være palæstinenser. Ja, hvorfor gør man så ikke og på den anden side forsøger man at beskytte almindelige israelere. Og det er både israelere inde i Israel.
ikke almindelige israelere. Du skal ikke komme her og påstå, at bosætterne er almindelige israelere. Hvorfor ikke? De der ekstremister, rigtig mange af dem. Nogle af dem er ekstremister, nogle af dem er almindelige, det er vel Ja, fint nok. men det er stadigvæk nogen, mennesker. der vælger at bosætte sig ulovligt et sted, hvor de ikke har noget at gøre, uanset om det så er religiøse eller økonomiske forhold. Men det er mennesker, der har krav på, de har krav på beskyttelse som mennesker jo. Ja, selvfølgelig, men det har palæstinenserne da også. Ja, bestemt. Hvem beskytter så dem mod bosætterne? Jamen, de bliver ikke angrebet. Nej. Når bosætterne går ud og er voldelige mod palæstinenserne, hvem beskytter så palæstinenserne? Det er der for få, der gør. Der er vi 100% enige. Jamen, vi er 100% enige der. Og så kan jeg bare ikke forstå, hvorfor du så synes, selve ordet apartheid er så svært. Fordi det er løgn. Nej, det er jo det, man ser i teorien. Det er jo det, de tager udgangspunkt i. De ser, hvordan er forholdene på jorden. Hvordan er forholdene? Nej. En gruppe har alle rettigheder, den anden gruppe har ingen rettigheder. Og hvorfor er det sådan? Det er for at beskytte civile. Ulovligt bosætter et område, hvor de ulovligt har flyttet deres egen civile hen. Nej, det og så, og så mener de, at de har ret til at undertrykke andre folk, for at beskytte deres civile, der ikke har noget at gøre der. Selvfølgelig skal bosættere beskyttes, de mennesker. Der er ingen, der har ret til at dræbe bosætterne. Jeg har aldrig sagt, de har. På den anden side, så er der også de civile inde i Israel. Du tager rettigheder for et andet folk til fordel. Den her gruppe og den her gruppe. Ikke? De har rettigheder, de har ingen rettigheder. Så mener du ikke, at den her gruppe må have rettigheder, fordi vi skal beskytte den her gruppe? Jeg siger, der er et valg. Der er et svært valg. Ikke? Enten gør du livet meget, meget lettere for palæstinenserne, samtidig med, at du gør det meget usikkert at være israeler. Eller også så finder du en balance mellem de to. Hvilke snakker vi så om her? Er det så almindelige israeler, for mig er det de ulovlige bosættere, vi snakker om? Ja, men bosættere og mennesker. Jeg taler både om bosætterne og dem, der bor ikke på Vestbredden. Ja, men ved du hvad, jeg er faktisk fuldstændig ligeglad. Jeg er ligeglad, om det er israeler eller palæstinenser, og jeg er ligeglad, hvilken religiøs tilhørsforhold man har. Alle har ret til lige beskyttelse, og det er ikke realiteten på Vestbredden, eller i Gaza, i Øst-Jerusalem, og endda ifølge en hel del ikke i Israel. Men israelerne har vel ret til beskyttelse? Men det har de andre vel også? De har vel ret til lige men israelerne har ret til beskyttelse. Det har de andre da også. Jamen, men igen... Nej, du siger, vi skal beskyttes, og det skal vi på bekostning af, at andre ikke bliver beskyttet. Nej, ikke, de skal altså beskyttes. Det er jo det, der er realiteten. Realiteten er, som du sagde før, det er det her med rettigheder. Det er rigtigt. Men der er heller ikke nogen, der beskytter dem. Hvad sker der? Hvad sker der, hvis de bliver skudt af en bosætter? Hvad sker der så? Jeg er enig i, at der sker alt for lidt. Okay. Altså, den beskyttelse, hvad sker der, hvis de bliver skudt af en IDF-soldat? Hvad så? Højst sandsynligt ikke så meget. Okay. Hvad sker der, hvis nogen sparker dem rigtig hårdt i maven? Højst sandsynligt, altså hvis det er en IDF-soldat, højst sandsynligt ikke så meget. Har de ikke ret til at blive beskyttet? Har palæstinensiske børn ikke rettighed til at have den samme frihed som israelske børn? Hvis du skal lige passe på. Der er en ting af beskyttelse, og det andet er rettigheder. Mm-hmm. Okay. Du snakker meget om beskyttelse på bekostning af andres rettigheder, ikke? Lige præcis det, vi snakker om. Vi snakker om beskyttelse på bekostning af andres rettigheder. Det er præcis det, vi snakker om. Og det betyder, hvis vi er enige om det, så er apartheid-anklagen en løgn. Fordi nej, så er det lige præcis korrekt. Et folk skal have privilegier på bekostning af et andet folk. Ikke privilegier. Et folk. Det er begge dele af rettigheder. Det ene er rettigheden til beskyttelse, og det andet rettigheder er der også et privilegie. Nej, ikke her. Nej, det er ikke et privilegie at blive beskyttet mod at blive myrdet. Det er ikke et privilegie. Det er en ret. Det er en menneskeret, fordi vi ser alle mennesker som lige. Ja, og hvorfor har palæstinenserne så ikke den ret? Det har de også, og det skal de også have, og det har de også. Det har de ikke, men det skal de have. Fint. Det kan vi også godt blive enige om. Godt. Men det betyder igen,
når man at kigger på den apartheid-anklagen man er kigger løgn. på apartheidmurene, man kigger på checkpoints, man kigger på bygningstilladelser, man kigger på rettigheden til at bevæge sig frit, man kigger på veje, som kun israeler må køre på, og palæstinenser ikke må køre Lad os på. tage den med Det er vejene. jo det, de tager udgangspunkt i. Lad os tage den med vejene. Nej, men hvis jeg møder en rocker, og han slår mig 20 gange, så kan han Ja. jo ikke sige, at jeg slår dig 20 gange, fordi jeg har ret til at blive beskyttet. Også selvom han er sådan en stor pumpet mand på steroider, og jeg er bare lille mig. Ikke? Ja, og det eksempel giver heldigvis ikke nogen mening. Men hvorfor er der 2 sæt veje? Er det for at være racist, eller er det på grund af beskyttelse? Jamen, hvad laver de der overhovedet? Hvorfor skal de have vejene der? Fint. Så du Det er jo synes en slet ulovlig ikke, at... besættelse. De besætter. Det er 6 årtier. Ved du hvad, det er 10 gange så lang tid, som Danmark var besat under 2. verdenskrig. Vi er fuldstændig enige. Du kan simpelthen ikke kræve så meget af folk, der har levet Jeg kan så godt kræve, at de søger underkud. fred. Jeg kan godt kræve, Nu at de snakker jeg søger ikke om fred. fred. Nu snakker jeg bare, Hvorfor snakker du om fred? om at være menneske. Ikke? Fred er også en mennesketing, jo. Jamen, men du har også sådan en meget, meget malign forestilling. Det er ret fascinerende faktisk. Jeg har lyttet til en del, både jøder og israelere selv, som er blevet nysgerrige. Nogle af dem har måske hørt et eller andet foredrag, eller har hørt fra nogle venner. Der har sådan en, nu kan jeg ikke lige huske, hvad han hedder, men han har lavet en del på sociale medier, hvor han fortæller om første gang, da han rejste til de besatte områder. Altså som almindelig menneske. Ikke som bosætter eller beskyttet af noget, men ind blandt palæstinenserne. Og han sagde, at jeg forventede at blive myrdet. Og jeg har aldrig mødt så meget menneskelighed i hele mit liv. Det tror jeg gerne på. Ja. Så hvorfor er det, du tror, at de mennesker, der giver så meget menneskelighed, deres eneste formål her i livet er at myrde? Og det er heldigvis ikke med alle sammen. Nej, det er nok ikke alle sammen, nej. Nej, det er absolut ikke alle sammen. Nej, men du har stadig sagt, at det er et stort flertal, ikke? Som bare altså mainstream-ideologien er, at man ønsker hele Israel. Okay. Fra floden til havet. For det første er der rigtig mange holdninger. Fra floden til havet, det råber de også i demonstrationerne i København. Det er udbredt. Okay. Skal vi lige tage den? Den er rigtig sjov, den her. Jeg skal lige sætte den er rigtig sjov, ja. Ja, jeg skal lige sætte den. Den står jo også på Likuds partiprogram. Skal vi lige se. Fordi nu har du jo været næstformand i Dansk Zionistforening, ikke? Ja. Jeg ved godt, hvad der kommer nu. Du ved, hvor jeg vil hen. Ja. Nu skal jeg lige det er helt fair. Det er helt fair. Jeg tænker, alle har... Det er bare, fordi jeg har så forfærdelig mange billeder, jeg er sådan spadet til det her. Okay. Eller det kan også være, at du har billedet selv, måske. Skal jeg virkelig selv finde det? Det synes jeg da. Så ved du, at det ikke er noget, jeg bare har fundet på. Nej, hvordan finder jeg det? Er det på deres Facebook stadigvæk? Det er blevet slettet. Hvad stærner der? Vi siger, det er Dansk Zionistforbund, ikke? Zionistforbund, floden til havet. Der. Ja, der var den. Fanger den. Hvor ligger den stor? Ja, det modbeviser jo totalt, det jeg siger. Det gør det faktisk, Jonathan. Jamen, det er sgu ikke godt. Nej, men lad os tage den som den er. Ikke? Hvad står der der? Der står hele landet er vores. Det er det, der står. Det står også på Likuds partiprogram. Ja, men mange år. Det var faktisk israelerne, der startede med at bruge det her udtryk, ikke? Når vi siger, og nu skal jeg snakke med en dansk palæstinenser, bare for at vi ligesom siger, hvem snakker vi om. Må jeg fjerne det her igen, fordi det er simpelthen så pinligt. Ja. Okay, jeg går over til noget andet. Jeg går over til det her, ikke? Det vi snakker om. Sådan der. Meget bedre, tak. Okay. Hvis vi tager, lad os tage Omar Shagawi, som har været meget, meget udskilt af en eller anden årsag. Og men han siger, og jeg må erklære, at jeg har svært ved at se andre veje frem, at det må være et land med lige rettigheder for alle, from the river to the sea. Det er jo det, vi siger. Vi siger jo ikke, at et folkefærd skal dræbes over et andet, eller et folkefærd skal smides ud. Nej, det siger du ikke. Det tror jeg gerne på, at du ikke siger. Nej, og det er da rigtig. Jeg kender ikke nogen, og jeg vil sige, at jeg har et rigtig stort netværk og samarbejder med rigtig mange. Jeg har aldrig nogensinde hørt nogen sige noget andet.
Nej, altså... Og vi har jo også mange jøder, og vi har endda jødiske israelere i vores netværk. Du kender for eksempel Jonathan Ofir, ham har du mødt et par gange. Ja, det har Ja. jeg. Ja. Vi er heldigvis bedre venner, når vi ikke er i radioen sammen. Vi snakker rimelig godt, når lyset ikke er tændt. Men så snart lyset er tændt, så går det helt amok. Okay, ja. Så jeg vil egentlig sige, at vi er meget, meget bredt repræsenteret. Ikke? Vi starter jo egentlig det her med vores borgerforslag, der hedder Danmark har pligt til at stoppe folkedrab. Vi skal tage alt det der med folkedrab og ja, men det var ikke meget, det var bare for at snakke om vores gruppe, og hvem der er bag den gruppe. Og vi er danskere, og vi er danske kristne, vi er danske ateister. Jeg ved ikke, om der er andre religioner, det har jeg ikke været ind over. Vi har danske muslimer, vi har danske palæstinenser, vi har danske jøder, vi har herboende israelere, ikke? Og jeg tror faktisk, at var vi omkring 20 medlemmer, og vi har i hvert fald 5-6 måske, der er jøder, ikke? Så vi er jo meget, meget, hvad skal man sige, vi er meget alsidige. Ja, ikke? etnisk alsidige, ja, og religiøst alsidige. Etnisk alsidige, men egentlig bare med det formål, at alle skal have lige rettigheder. Altså, det er jo det hele handler om. Alle har ret til at blive beskyttet, og alle har ret til lige rettigheder. Og det er lidt imponerende. Nu siger jeg ikke noget fra din side af, fordi så meget har vi ikke stødt på hinanden på de sociale medier. Men siger man det, ikke, så er man antisemitisk, eller man er nazist, eller man er en bitch, eller man er en Hamas-feltmadras, eller man er alt muligt andet pis og lort. Altså det der er jo en ekstrem holdning. Det eneste, man går ind og siger, det er, at alle mennesker har lige værdi. Altså, jeg mener også, at alle mennesker har lige værdi, men jeg mener ikke, det er det, du siger. Jeg mener, du siger noget mere end det. Også måske noget, du ikke er helt opmærksom på. Hvad mener du, jeg siger? Nej, altså, jeg tror, at den her anklage, som jeg retter mod dig og andre, at man er ivrig efter at tillægge israelerne onde hensigter. Det tror jeg. Men det behøver man slet ikke at gøre, for det klarer de fint selv. Man skal bare se på, hvad de gør. Yep, nej. Jamen igen. Vi lytter til, hvad de siger, og vi ser på, hvad de gør. Ikke? Det er jo lidt det samme som at sige, en rocker, der render rundt og laver en masse kriminelt, ikke? Og ham er vi hurtigt til at tillægge onde hensigter. Det er sgu da, fordi vi ser på, hvad hans handlinger er. Ikke? Det er jo det, man begrunder det på. Så kan man også kigge, hvis man bare skal tage aktuelt på at kigge på meningsmålingerne i Israel blandt folk, og så komme væk her og sige, at det ikke er ekstremt. Over halvdelen mener ikke engang, der skal humanitær hjælp ind til Gaza. Jeg ved godt, at vi ikke skal snakke om Gaza i dag, men det er bare for den der folkestemning, ikke? Som Jonathan Ofir i øvrigt også har skrevet flere ting om. Altså, hvor ekstremt det er. Hvad er det 2% af hele israelske jøder, der mener, at Israel bomber Gaza for meget? Altså, det er da også et dybt radikaliseret samfund. Jeg forstår dig. Jeg tror, det er lidt noget andet, når man er i krig, og man kan sagtens... Man kan sagtens se på alt det her, uden at tillægge onde hensigter. Sagtens. Jeg kan ikke se på, at man har dræbt så mange mennesker. Og alligevel er det kun 2% af befolkningen, der mener, at man har gået for hårdt frem. Altså, okay, det er en helt anden diskussion, og vi skal ikke snakke om alt det her i dag. Men vi vil gerne gemme den. Det kan være en lille teaser til næste gang, ikke? Hvis du er med på, at vi gør det igen. Vi er ikke nået blokaden af Gaza, og jeg er desværre blevet lidt træt. Jamen, det er fint. Er der noget, du har lyst til at sige som afslutning? Jeg vil gerne sige, og jeg gentage mig selv, alle mennesker har lige rettigheder, og alle mennesker skal have de samme rettigheder, og alle mennesker skal behandles ligeværdigt. Ved du hvad? Det er jeg enig med dig i. Altså, jeg tror, vores grundlæggende menneskelige værdier er ens. De ting, der gør, at vi er uenige, er noget andet. Mm-hmm. Og det er strengt nok. Altså, sådan, vi er jo enige om alt jo. Men vi har haft en god snak sammen. Det sætter jeg stor pris på. Meget stor pris på. Og så gør vi det her igen. Lad os gøre det. Anna, det håber jeg. Og hvis der er nogen, der rigtig godt kan lide mig og Israel, så vil jeg bare gerne lige sige en ting. Lad være med at kalde Anna og alle de andre pro-palæstinenser for de her skældsord. Jeg synes simpelthen, at det er for dårligt. Vi er ordentlige mennesker. Anna er et ordentligt menneske. Dem, der går ind for Palæstina i stedet for Israel, er ordentlige, gode mennesker. Og altså, hold dig nu for god til at kalde folk for sådan nogle skældsord. Det er simpelthen ikke okay.
Og den anden vej også. Og den anden vej også. Tak, Anna. Tusind tak. Jeg håber, at teknikken virker, og det her kommer op på YouTube på en god måde. Og have en fortsat god dag. I lige måde. Og nu burde jeg